dag skal vi synge en sang, og i dag er der musik med. Det er om Mariehønen Evigglad. Den kommer her. Mariehønen Evigglad gik tur på et rabarberblad og mødte Søren Snegl, der lå og sov med sneglehuset på. Så blev det regn og tordenvejr, og Evigglad fik våde tær. Så derfor slog hun bankeslag på sneglehusets lille tag. Og sneglen råbte højt, kom ind, i læ for torden, regn og vind. Her er lidt snævert, som du ser, men der er lunt og tørvejr her. Så sad de begge to og lå i Sørens lille sneglebo. Og hvis jeg ikke tager fejl, blev Evigglad til Madame Snegl. Det var den om Mariehønen. Mariehønen Evigglad. Så kan du den.